Morten, matchvinder i nærmest sidste sekund her den her Youth League hjemmekamp mod Leicester. Hvordan har man det så lige? Jamen, det var selvfølgelig en super fed fornemmelse. Altså, vi havde haft mange chancer i løbet af kampen, og ja, så fik vi scoret til sidst. Det var en kæmpe forløsning, og vi lever i turneringen stadig. I presser på og rammer stolpen lige et par minutter før, at du så lige afgør det hele til sidst. Prøv lige at fortælle, hvordan du oplever hele den hektiske slutfase. Jamen, altså, vi havde den fornemmelse i kroppen, at den skulle nok komme på et tidspunkt, fordi vi havde jo måske sådan 500-600% chancer, ikke? Så tænkte jeg bare til sidst, så kunne jeg lige så godt prøve. Jeg har ikke prøvet at få et skud i kampen, og så jeg den i åbning, og så trykker jeg bare til den. Hvad betyder den her sejr for jer? Den betyder alt lige nu, især for selvtilliden den her turnering. Altså, vores første sejr internationalt, og vi lever stadig, det er utrolig vigtigt for os. Og du siger, I lever. Brygge besejrer Porto i den anden kamp her. Der er to kampe tilbage. Hvordan ser du frem til de sidste par kampe? Det vidste jeg så ikke lige, det gjorde, men altså, alle muligheder åbne. Altså, Porto skal her til Danmark. Pissekoldt Danmark, måske i minusgrader og et andet land. Og, så jeg ser, vores muligheder er stadig mega åbne. Hvad giver det for dig personligt at være med på det her niveau og spille de her internationale kampe? Det er en fantastisk følelse, fordi det er man træner for, man spiller fodbold for. Så at kunne være med i de her kampe, det er noget helt andet. Hvad er det fedeste ved at være med? Det er bare den optakt til kampen og under kampen og efter kampen, hvor meget det betyder. Hvert enkelt tackling og hvert enkelt aflevering, det er sgu fedt. Og forhåbentlig er det også fedt lige over på det store stadion om bag os her. Hvordan bliver det at servere forretten forud for hovedmenuen i aften, FCK mod Leicester? Ja, det er fantastisk. Så skal vi også spise noget god mad, og forhåbentlig se, at de tager 3 point over. Det tror jeg sgu også godt, de kan.